Er du interesseret i at finde ud af, hvad det er, der skaber vores adfærd, hvad der driver os? Måske har du læst om adfærdsdesign og nudging. Jamen, så har jeg et 2-dages kursus lige præcis til dig. Der er mange forskellige fagligheder på det kursus altid, så det skal du ikke være så bekymret for, om du lige du passer ind. Det, som jeg giver dig, det er, at du får viden omkring, hvordan vores hjerner fungerer. Du får en masse cases, som du kan relatere til dit eget arbejdsliv. Og så får du nogle adfærdsprincipper, som du kan lære at implementere. Og til sidst så laver du en skriftlig opgave, sådan så du ligesom har formuleret det, der skal ske, når du kommer hjem. Det vil sige, at du gør dig klar til at implementere det første notch. Sådan så, at det ikke bare bliver et kursus, som du har et bevis på, men faktisk også noget, du kommer til at bruge fremover i dit arbejdsliv. Vi håber, vi ses. Der er kun 10 pladser hver gang, så formeld dig til med det samme.